Så blev det til sidste video. Og som jeg lovede i den forrige video, så vil jeg komme med et konkret eksempel på, hvordan det her equipment og asset halløjsa i SIM fungerer. Og til det formål har jeg valgt en station. Jeg har stået lige ude for en dør næsten. Dog ikke. Den står lige lidt nede ad vejen. Det er en såkaldt netstation, eller en mellemspændingsstation. 1004 station. Kært barn har mange navne. Men det er en transformation, der står lige hernede. Og der har jeg, det er Konstantes station, og så der har jeg faktisk mulighed for at hive nogle data frem, og nogle billeder frem, som de har nogle billeder liggende med den her station. Så det var helt fint. Så jeg kan bruge den som eksempel. Så bliver det lidt mere konkret. Skål. Den er altså virkelig god, den her. Det er en af Lars' øl. Øl to go, Lars. Den hedder Fresh Fish Twin Elephant Brewing American Double Indian Pale Ale. Hold da kæft. Den er virkelig, virkelig frisk, og den smager ikke sådan bitter eller noget, som nogle af de IV'er godt kan være. Det kan jeg nu godt lide, men den er sådan, ja, den er rigtig god. Ja. Nu skal jeg altså lige have lidt mere. Undskyld. Jeg har været inde i GIS, og så har jeg fundet den her station frem. Og herovre til venstre, der kan I jo se, hvordan man har modelleret den inde i GIS. Og det der er karakteristisk ved den her tegning her, som I ser her, som er inde i GIS, det er det man i SIM kunne kalde equipment perspektivet, altså det elektriske perspektiv. Så hvis I lægger mærke til det, så er der tegnet nogle små prikker her, det er brydere, og så er der sådan en samleskinne, så er der en bryder, så er der en sikring, så er der en transformer, så er der nogle kabler, der kommer til at brænde en transformer, så er der en lavspændingstavle, eller en lavspændingsskinne, og der sidder der igen nogle brydere og nogle sikringer. Så her er der simpelthen sidder og lavet et elektrisk diagram, kan man sige, af indmaden af den her station. Og alle de her objekter her, de ligger i en database, og de har et ID, alle sammen, og alle mulige attributter. Det skal jeg nok lige vise bagefter. Hvis vi kigger på assets perspektivet på sådan en station her, så er det faktisk lidt noget andet. Eller det er jo lidt noget andet, men i sin verden går man meget ud af det. Man har ligesom de her to forskellige datamodeller, som man bruger til at modellere henholdsvis den elektriske model. Det har jeg snakket allerede om i den forrige video. Men som I kan se, så selve transformationen, selve kassen, det er jo i princippet en asset. Så er der selve transformeren, som sidder inde i. Der kunne jeg jo ikke finde noget billede, så det er bare et eller andet tilfældigt billede fra nettet, jeg fandt. Fordi der var ikke nogen, der havde taget et billede af selve transformeren. Men der sidder sådan en eller anden ting her inde i den, ja, ikke? Som er selve, den er lavet om fra 10.000 watt til 400 watt. Og så sidder der jo det, man kalder et mellemspændingsanlæg inde i sådan en her. Og det er jo allerede her, der begynder man at kunne se, hvorfor det måske er smart at have to forskellige perspektiver, ikke? Fordi vi lægger mærke til den her bandit her, det er jo en dims, man køber. Ikke? Så man kan købe sådan en mellemspændingsanlæg, så kan man så købe dem i forskellige konfigurationer med x antal felter og x antal transformerfelter. Det er de her banditter her, der sidder hernede. Men du køber jo en eller anden prædefineret anlæg, som du smider ind i de her små stationer. Så man kan sige, alle de her komponenter, der sidder heroppe, det er faktisk mellemspændingsstation. Det er hele den her dims her. Så i Energister, der har man tegnet mange forskellige objekter, men rent assetmæssigt, der kan det være, det kommer ind på lige om lidt, man egentlig betragter det som en asset. Man kan også godt betragte det som en asset, der består af andre assets. Det kommer ind på lige om lidt. Men ellers så har vi her til sidst en lavspændingstavle. Den ser sådan her ud i virkeligheden. Og igen her, der kan man også godt se, hvorfor der ikke er en til en imellem asset og equipment. Hvis I lægger mærke til her, man ser det her, så er der sådan en grøn firkant. Det er en lasterbryder. Og så er der sådan en ting hernede, det skulle få sådan en sikring. Så der er altså både en lasterbryderobjekt og et sikringsobjekt. Hvorfor er der det, når i virkeligheden der er kun én sikringsliste? Jo, det er fordi den her sikringsliste her, den fungerer faktisk både som en sikring og en lasterbryder.
Det vil sige, okay, kommer der for meget strøm, så springer sikringen. Bum, det er jo rart nok, så man ikke brænder noget af. Men man kan faktisk også, hive den ud, og så kan man faktisk afbryde strømmen med den. Så den fungerer både som en lastafbryder og en sikring, og det modellerer man i elverden ved at have 2 komponenter, 2 elektriske funktioner. Så den her ene asset her, den har 2 elektriske funktioner, så der er altså ikke en til en mellem dem og den her. Okay? Og igen, jeg kan huske, vi snakkede lidt om de her dobbeltsikringslister, ikke? Så jeg kan forestille sig, når man kommer lidt ud i skaben og sådan noget, så kan man godt få sådan nogle sikringslister, hvor der faktisk er to af dem her i en. Så jeg kan forestille sig, ligesom 2 af dem her, der sidder sammen. Jamen så vil det jo faktisk være sådan en helt klump her, der svarer til en asset. Og det er derfor, det er rigtig godt at modellere det som 2 forskellige datamodeller. Det skal man, hvis man følger simpelthen. En anden måde, man kan se på det på, kan jeg ikke få den længere flytte her? Smart. Brik, hvad er det for noget? Det er slideshow. Det er, man kan se, man har typisk, når man snakker den elektriske model, så er det her en helt, hvad skal man sige, ja, det er sådan her, man næsten altid bygger sit, det man kalder containment hierarkiet op i over i den elektriske del. Alle dem her, jeg har markeret med tyk skrift, det er det man kalder equipment container. Så de er nede over for et objekt, der hedder equipment container. Jeg kan lige prøve at klikke på den, så kan I se den side. En equipment container, det er en modeling construct to provide root class for containing equipment. I SIM der er der så de her forskellige typer af equipment container. Der er selve stationen, så der er noget, der hedder voltage level, så man bruger meget det der med at dele tingene ind i forskellige spændingsniveauer, som er inde i den her station. Der er noget feeder, der er også noget bay. Bay det er felter, det er en gruppering af noget udstyr, for eksempel der beskytter en eller anden radial eller en udføring eller noget. Der er også noget, der hedder feeder, der er noget, den bruger vi faktisk ikke. Ideen er, at man ligesom kan gruppere de objekter, som ligesom hænger på en udføring, for eksempel. Der bruger vi nogle andre metoder til at gøre det. Det er faktisk, det er lidt kontroversielt den her. Folk er sådan lidt uenige om man overhovedet skal bruge den her, fordi hvis man bruger den, så skal man jo også hele tiden sidde og fortælle, hvis noget ændrer sig i nettet, hvis nu man lige ændrer brudtilstanden i nettet, så det er faktisk sådan lidt en fejl, man skal faktisk lade være med at bruge den, og vi bruger den ikke. Line, det er en måde at fortælle, det er faktisk en strækning, så kan du sige, okay, de her kabler her, de her 3 kabler her, det er egentlig den her strækning, så det er også en container, man kan bruge, hvis man har lyst til det. Og det smarte ved det kan jo være, for eksempel, man har typisk på de højere spændingsniveauer, der kan man jo have en hel masse kabler og luftledninger og alt muligt andet, som er sat sammen i en eller anden serielt, ikke? Og de kan jo for eksempel være mål fra A til B. Så kan man smart have sådan en line-objekt, fordi så har man ligesom sagt, alle de her kabler, alt det her, det ligger i en container, der hedder line, og den kan man så putte nogle informationer på, for eksempel modstandsværdier og målværdier og alt muligt andet. Så det er en måde ligesom at gruppere de elektriske ting ind i nettet. Okay? Okay, lad os komme tilbage til den her. Hvordan fik jeg den i gang igen her? Nå, det kan man ikke. Hvordan gør man ikke det? Så jeg kan få den på full screen. Sådan der. Okay, så det er den elektriske verden. Så det er sådan her, det ser ud. Og det her, det har vi faktisk rigtig, rigtig godt styr på i dag. Og rigtig mange netselskaber har faktisk styr på det her i dag. Som i hvert fald en del har det. Og det grund til, at det er det første, man typisk får styr på i sine systemer, det er fordi, at alle de elektriske systemer, elektrisk baserede systemer, såsom SCADA-systemer, netberegningssoftware, de skal bruge det her over til venstre. Det er det, de er interesseret for. Går vi over til højre her, så er det en anden verden, så er det en asset-verden. Og der er der ikke ret mange netselskaber i dag i Danmark, som har styr på det. Ja, man har typisk måske nogle objekter, man har fået splittet ud i sin egen asset datasæt. Det kunne være som transformer og sådan ting. Men når vi kommer til sådan noget som vedløbsspændingsanlæg og alt sådan noget, og helt ned på sikringslister og sådan noget, så har man typisk ikke helt styr på det endnu, i forhold til kataloginformation og i forhold til, hvordan man modellerer det ned
i maven på systemerne. Men det kommer det jo forhåbentlig efterhånden, som folk får indført asset management systemer osv. Men det der er, hvad skal man sige, kendetegn ved asset-verdenen, det er, der har man nogle asset-objekter, ligesom man har equipment-objekter herovre, så har man asset-objekter herovre, og så har man noget, der hedder en asset-container, i stedet for en equipment-container, hvor man kan strukturere de her ting. Vi kigger på den. Jamen, så har de allerede defineret nogen, som man kan bruge. Nu har jeg bare brugt den, der hedder structure, og det er bare en eller anden ting, som man kan bruge til at, ligesom at sige, det her det ligger inde i en eller anden kasse. På samme måde som equipment container, så er det i sig selv, altså den her, en asset container, det er også en asset. Du kan se her, at dens ancestor, det der nedad fra, det er asset. Så en asset container er en asset, så det vil sige, du kan også hægte asset information på topniveauet, eller på containerniveauet. Hvis man er udvikler, så forstår man det her. Men det, du kan forestille dig, det er ligesom, at det er composite pattern, ikke? Og det er det både i equipment-delen og i asset. Alright. Yes. Så har vi simpelthen optager den egentlig mere? Ja, jo, det gør den. Jeg synes bare, det var underligt. Det så lidt mærkeligt ud med skærmen. Okay. Fint nok. Det håber jeg, det giver lidt mening. Lad os prøve at kigge lidt mere på de forskellige objekter. Okay. Nu går vi ligesom lige, zoomer lige lidt ud og tager det helt fra Adam og Eva her. Det her, det er Ingham Bronze, der hvor jeg bor. Her er der en transformerstation, det er den jeg snakker om. Jeg bor faktisk her i den her bygning her. Så jeg har skab ude. Den kan jeg faktisk stå og kigge lige lagt ud på vinduet her. Det står lige herude på den anden side af vejen. Og det skab er altså forbundet op til den her station. Den her station vi kigger på, det er jo den her trækasse her. I SIP, der er den repræsenteret med, i equipment-delen er den repræsenteret med det man kalder en substation object. Og der er egentlig ikke så meget information på den. Der er en MRID, som er den unikke ID, som forhåbentlig aldrig ændrer sig. Ændrer sig, hvis du sletter den, giver sig opretter en ny, men det skal man lade være med. Så er der sådan et navn, det er sådan med en menneskenavn, hvad hedder den her station? Okay, det er det, som også står på den øvrigt her. Den har et eller andet nummer, og så har den noget beskrivelse. Asendrup. Det er ingen om det her, det er ikke Asendrup, det er jo en by, der ligger 1 kilometer væk. Det er hvad man fornærmelse at kalde den her station for Asendrup. Nå, det burde man lige ret. Der skal stå ingen om det. Nå, anyway. Sådan et substation objekt, den har også den har en relation til noget, der hedder location. Og det har jeg også snakket om i forrige video. Det er et objekt, som man bruger til at beskrive, ligesom, hvor ting er henne. I det her tilfælde, det eneste man beskriver, fordi det er også det vigtigste, det er, hvor den ligger rent geografisk. Så det er ligesom grundlæggende equipment-del. Hvis man lægger mærke til det her, så peger den også på et asset-objekt. Og det asset-objekt, det ligger så herovre. Så fik den her igen. Og hvad hedder det? Ja, der er ikke så meget information på den her, det er jo bare kassen. Men der står der lidt omkring noget med, hvornår den er blevet ligeholdt. Og det er faktisk rigtigt, det der. Jeg var nemlig kigge, den er blevet ligeholdt i 23, den her station. Og mellemspændelserne, det blev udskiftet i 17, kunne jeg se. Så der er et eller andet, der bliver trukket rigtig ud her af systemet over i SIM. Okay, så igen, det er et eksempel på equipment og asset information i SIM. Ja, nu kommer det til det sjove. Det er sådan noget som de her mellemspændsanlæg. Som sagt, så er det alt det her op, der egentlig er den her kasse her. Og den har selvfølgelig en hel masse elektriske egenskaber, og den har serienummer og alt muligt, jeg skal komme efter dig. Den måde man vil pege det over på nogle asset, det kommer lidt an på, hvordan, der er forskellige måder at gøre det på, alt efter hvor mange detaljer man vil have med. Hvis man skulle gøre det rigtigt, så burde man lave en asset container, der dækker alle dem herovre.
alle de her komponenter, og så burde man have et asset for hver enkelt af dem. Så for alle bryderne og for sammenskinnene. Fordi hver enkelt asset har forskellige elektriske egenskaber, eller også forskellige kataloginformationer. Okay, men okay. Nu tager vi bare lige et eksempel her med skinnen. Okay. Så den her samleskinne her, det er jo ligesom ryggraden i det her anlæg. Den er hernede. Det er ikke selve equipment-modellen. Og der kan I se, den har allerede nogle forskellige elektriske egenskaber, bla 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 bla. Og man kan jo se, at den ligger i en equipment container, der ser sådan der ud. Det er faktisk forkert, det skulle være den der, det er det måske også. Nej, det er lige mig. Den her, den ligger, jeg har faktisk, hvad fanden, det er fordi, jeg har hugget den faktisk fra den. Det er fordi, der var faktisk ikke noget information på den her anlæg, på den her station, så har jeg faktisk hugget det fra den anden station af, og der var noget information på, så jeg har faktisk snydt lidt, og jeg kan se, at jeg har ikke fået de passer ikke helt. Okay, gamle skinne, den peger på spændingsniveau, som peger på stationen, så den her, den skulle gerne pege på substation. Den hedder 33322, og ja, det gør den også, trods alt. Det er da trods alt rigtigt. Okay. Samme skinne peger på spændingsniveau, peger på station. Det er det her equipment hierarki. Asset objektet herovre. Okay. Der kan vi se her, den peger så, samme skinne den peger på et asset objekt. Den er trods alt fået rigtigt. AED til sidst. AED. Så den peger herover. Og der kan man så se nogle ting, og det er, hvad der er, bla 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 bla. Og asset mode name, det skulle stå asset model name. Hvad fanden der er der en eller anden mapningssejler? Asset mode name. Det er ikke noget, jeg har taget ind til. Det er noget, der er kopieret i responsiv. Nå, der er et eller andet, der er ikke rigtigt her. Anyway. Det her, det er selve asset, det er selve dimsen. Den peger så igen på noget, der hedder asset info. Som er, asset info er kataloginfo. Nu er vi over i kataloginformation i verden. Så der kan man se, at den her samleskinne her, det er sådan en eller anden, den kan klare nogle ampere og nogle volt. Og det er jo det samme information på alle anlæg, de laver af den her type. Så den her, den eksisterer kun én gang. Det er noget kataloginformation. Den peger så igen på noget, der hedder en asset model, som er, hvad skal man sige, produktnavn til typenavn. Og det har jeg igen bare skrevet eller andet, fordi jeg havde ikke lige, den her lå faktisk ikke inde i systemet, den her Cfling 2 ting, af en eller anden grund. Og den produkt altså peger igen på en manufacturer. Okay, så vi har producenten, altså fabrikanten, typebetegnelsen, elektriske egenskaber, og selve assetten, og serienummer osv. står på. Så her har I sådan set, mere eller mindre, eksempel på alle de her forskellige objekter, I kommer til at arbejde med over i asset-delen. Lige bortset fra asset container, som jeg mener, man bør have en asset container, som fortæller alle det her skrammel her, det ligger i et anlæg. Hvordan man udleder det ved jeg ikke, fordi den information findes faktisk ikke i dag. Nej, nu kommer min søn. Med min farfar. 2 sekunder! Men det var faktisk også det sidste. Det blev sgu lidt rodet det her. Jeg håber, det giver en eller anden form for mening det her. I får slidesene, og så kan I også kigge i dem. Og så, ja, så må vi tage det derfra. Hej, hvad så? Hvad? Må jeg gerne gå ind? Ja, må du gerne.